Jeg er på rammen til fuldstændig at give op nu. Fuck, hvor er det bare sindssygt hårdt. Jeg kører virkelig på det aller sidste. Det er fucking hjernedødt, det her. Hold da op. I dag er den store dag kommet, hvor jeg, Foot Hans, vil forsøge at gå 50 km. Efter mange år, hvor jeg har prøvet at træne op til det her, er jeg endelig klar. Jeg har aldrig været mere klar end nu, fysisk og ikke mindst mentalt, på det her projekt. Det bliver nok det hårdeste, jeg kommer til at udsætte min krop og sind for, men jeg tror, det bliver det hele værd. Jeg vil forsøge at gå Amager rundt. Ikke Amager Minoen, men Amager rundt. Vi starter i Ørestad, hvor vi bevæger os langs vandet op til Kalvebod Brygge og videre igennem naturreservatet. Efter det går turen mod Dragør og derefter Amager Strandpark. Fra Strandparken bevæger vi os ind mod Amagerbro, inden turen går til Indre København. Fra Indre By tager vi mod Sydhavnen, og derefter tager vi lige et smut ind i Amagerfællet, og derefter slutter vi af i Ørestad igen. Det her, det bliver en fuldstændig vanvittig oplevelse. Så tænker bare, vi skal komme i gang. Udstyr er måske noget af det vigtigste på sådan en lang og hård tur. Det skal bare spille, så derfor har jeg simpelthen været ude og flotte mig og brugt lidt moneys på lidt lækker udstyr. Prøv at se her, folkens. Jeg har købt sådan nogle sindssygt nice flasker til drikkelse. Så er der de her små her, som er på en halv liter. Og det smarte ved dem er, jamen når man er færdig med at drikke dem, så kan du bare krølle dem sammen, så de ikke fylder noget som helst. Og så den her mega nice væskebeholder, hvor der er tut på, så man bare kan suge af det, så man nemt har noget drikkelse tæt på, hvilket er super, super lækkert. Og så har vi sådan en mega nice løbe-hiker-vest, hvor du så kan smide det her drikkelse på. Det skal jeg nok vise lige om lidt, men den er mega nice, fylder ingenting, og så er den mega praktisk. Selvfølgelig også noget kamera med, og noget pandelampe og sådan noget, fordi jeg kommer til at gå, når det er mørkt. Noget headset, noget mad, ekstra drikkelse, just in case, nogle gode handsker. Og så selvfølgelig snacks og gel og så videre. Og så har jeg kørt nogle elektrolytter ned i vandet her, sådan så jeg undgår krampe og så videre, bare for at være proaktiv på den del. Så er det altså kommet på, er det lige smart eller lige smart, så jeg har drikkelse her. Whoop, kan jeg lige... Og så har jeg de her to flasker, jeg bare lige kan tage op og så videre. Og så har jeg ellers bare energibar og kamera og alt sådan noget i de her lommer her. Der er sindssygt meget praktiske lommer. Og så bagpå, der har jeg mad og den her 1,5 liters reservoir til den her. Relativt meget plads og sådan god comfy, uden at skulle være sådan en tung taske. Og den sidder helt tæt og bare er lækker. Og sådan, den er også lavet til at løbe med, hvis du skal løbe rigtig, rigtig langt. Så nu er jeg så klar. Jeg kan godt nok sige, at jeg er godt nok nervøs og spændt, men der er vel ikke så meget end bare, at benene skal i gang, og så må vi se, hvordan det kommer til at gå. Så er det nu, folkens. 50 km her. Oh shit. Prøv at se, om mit højde holder tørt. Puha. Det går fint. 5 km er gået, og jeg prøver sådan at holde lidt forholdsvis fornuftigt tempo, uden det bliver fuldstændig hjernedødt. Omkring 11 minutter per kilometer cirka. Jeg håber, I kan høre mig. Så det er sådan okay hurtigt, uden at være totalt voldsomt med sådan et tempo, jeg kan holde i rigtig lang tid. Sådan så jeg ikke går for hurtigt koldt og brænder kroppen fuldstændig af for hurtigt. Jeg tager det stille og roligt. Så let's go. Der er sikkert mange, der tænker, Foot Hans, hvorfor fanden gør du det her? Og for det første, det med at give sig selv en udfordring, synes jeg er fedt. Sådan et stort personligt projekt, det synes jeg er mega nice. Og så det her med, at man presser sin krop rigtig, rigtig langt ud. Og sådan, jeg føler, at man mærker sig selv, og man
bryder en masse grænser og lærer sin krop bedre at kende og finder ud af, hvor meget vores kroppe egentlig kan, og sådan presser det ud over ens comfort zone. Det synes jeg er virkelig, virkelig inspirerende at kigge tilbage på. Det er selvfølgelig ikke sjovt i øjeblikket, når man lider og sådan noget, men når det så er overstået, man, det er den bedste følelse ever. Så det er derfor, jeg gør det. Og vi er kommet forbi Kalvebodfældet nu, og Kongelunden og alt det der. Let's go til Dragør. Jeg har sgu fået lidt ondt i mit baglov, sådan det strækker og niver. Og det er ligesom, det bliver værre og værre, jo længere jeg går, så det er ikke så godt, faktisk. Det gør sgu lidt ondt. Det er sådan på den anden side af knæet, der hvor man bøjer benet, så det er ikke sindssygt godt. Men jeg må bare tage det lidt mere stille og roligt, og så må vi jo se. Altså lige nu der er det fint nok, det gør ondt, men ikke ondt nok. Så. Men ja, se lige nogle lækre steder, vi går her. Der skal bare power through. Så er vi nået de 20 km, så snart halvvejs, og får man noget frokost nu. Rugbrødsmad er lækkert, og ja, jeg tager den sgu, jeg går imens jeg gør det, fordi jeg frygter lidt. Hvis jeg får sat mig ned i musklerne og leden og sådan noget bliver helt kolde, så tror jeg, det bliver svært at komme i gang igen. Så vi tager den altså gående effektivt, hurtigt lækkert. Så 5 km, så er vi halvvejs. Shit, det bliver en lang tur, det her. Gået 30 og holder min første rigtige pause nu. Mit baglov er helt smadret. Det var lige på sidste tur, som jeg lavede, hvor gik de der 30 der, så jeg ved ikke, om jeg har lavet op til den her tur her. Jeg tror, det er, der er kommet et stræk eller et eller andet, som bare ikke, det er ikke godt i hvert fald. Fordi jeg er meget mere smadret, end jeg var sidst, da jeg var færdig med de 30. Så den er ekstra svær i dag. Det er ikke så godt, men jeg kan ikke rigtig gøre så meget ved det. Så vi må bare på fruen tage en god pause herude ved lufthavnen, og så forhåbentlig kunne få lidt ro på benene, og så måske lige strække lidt ud, og så skal der altså fortsætte. Vi mangler altså 20. Det virker godt nok uoverskueligt lige nu at skulle gå 20 km, men det er det, der er det spændende ved det, så lad os komme i gang. Gået 35. De sidste 10 km har godt nok været hårde. Og det er begyndt at gøre ondt i hele kroppen, fødder, lår, baglår, ryg, alle steder. Så vi kører. Vi begynder at køre på dampene nu. Og der er 15 km endnu. Fuck, man. Det skal nok gå, tror jeg, man. Det bliver hårdt. Jeg skulle mere være der. Scheisse, mand. Det er mest de fucking baglov der, og jeg tror, jeg har lavet for stræk. Jeg tror, jeg har fået forstrækning eller et eller andet. Det er next level. Bare det, jeg lige træder en lille smule ujævn, eller hvis der kommer stigning på eller et eller andet, jamen så niver det helt sindssygt, så er det ikke så godt. Jeg håber ikke, det kommer til at blive et langt skade, men vi må bare fortsætte, og så må jeg bide i mig. Kun 10 km tilbage. Jeg er på de sidste procent, og jeg har så ondt, at det er helt hjerteligt. Det gør ondt alle steder. Fuck, man, det er seriøst business nu. 10 km, man, det er fandme også meget, man. Hold da kæft. Men vi må gøre det. Vi må gøre det umuligt. Og gøre det, der skal til. Fuck, hvor er jeg presset. Jeg er på rammen til fuldstændig at give op nu. Fuck, hvor er det meget sindssygt hårdt. Der er 6 km tilbage. Jeg kører virkelig på det aller sidste. Det er fucking hjernedødt, det her. Hold da op.
Det er dagen efter nu, og ja, de sidste 10 km af den tur var helt forfærdelige. Jeg pressede min krop et sted hen, hvor jeg ikke rigtig troede, at jeg kunne presse den. Til sidst, jeg gik simpelthen, jeg kunne nærmest ikke gå, og var fuldstændig smadret, og flere gange, hvor jeg bare havde lyst til bare at stoppe og græde. Det var så sindssygt, at det var næsten for ubehageligt. Og da jeg endelig kom hjem, jamen, der var jeg så ødelagt i min krop, at jeg var nærmest ved at besvime-agtigt. Jeg havde så meget kvalme og svimmelhed, og jeg tænkte så, nu falder jeg om. Det var så voldsomt, og jeg havde virkelig presset min krop til det yderste af det yderste. Så sidder lidt med sådan en... I mit flade fornemmelse efterfølgende, selvfølgelig er jeg sindssygt stolt over, at jeg gjorde det, og det har været et kæmpe mål i rigtig, rigtig mange år, men på de bekostninger, det jeg nu har været på, ved jeg ikke, om det var det værd. Jeg skulle nok have måske lyttet mere til min krop, og sådan, også i forhold til sådan skader på min baglår. Jeg frygter lidt, at det kan komme til at hæmme mig, fordi at jeg har presset citronen så meget med min krop, og jeg er bange for skader og alt sådan noget, så var det værd? Ja, nej, fordi fuck man, det var så ubehageligt. Så ja, jeg er glad for, at jeg gjorde det, men jeg har virkelig, virkelig lært meget fra den tur mentalt, og jeg håber og kan bruge nogle af de redskaber, jeg har lært fra den tur til fremtiden, og sådan det her med, at man aldrig skal give op og alt det her, og det var fuldstændig hjernedødt, at jeg kom igennem den her tur her, men... Men nogle gange skal man bare lytte til sin krop op, og så trods det mål, man nu har, fordi ja, jeg sidder tilbage med sådan en følelse, at det var for langt, jeg pressede den. Interessant, jeg synes virkelig, det var et spændende projekt, det her. Der går nok et par dage, tror jeg, sådan når kroppen er forhåbentlig faldet på plads, og ikke er så fuldstændig ødelagt, at jeg sådan kan være lidt mere stolt over den her præstation her, fordi det var virkelig, virkelig, virkelig ubehageligt. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Skriv, hvis jeg skal gå 100 km, kom så, let's go! Vi ses. Hej, hej.